Skal vi høre noget andet end Medina? Hvad? Du ikke ville have været koksskab? Hvorfor? Why not? Det er lige meget nu. Det her det er også en god gang. Men så tager vi koksgade, hvis du skal være sådan, Søren. Jeg gider det ikke. Nej, nu Jo, nu kører vi til højre. Kraftedeme til venstre. Ja, så fandme til Holland. Fik du din vilje. Ej, du er så nice. Her er polisen. Og Guy med højtaler i sin cykelkur, det er alligevel hæftigt. Og Jan hedder Jan, fordi der er D foran. Der er et H til sidst. Dan. Så blev det mere til Jan. Åbenbart, jeg ved det ikke. Makes sense. Makes sense. En vietnamese. Men det er ham, der bor i Tvedvænget, ikke? Som min storebror kender. Som... Ja. Der kommer noget spyd. Kommer spyd. Held for ikke at sidde i midten, sagde Søren Grøn. Mener du det der? Hørte det Jeg ved ikke, hvordan ellers. Det ved jeg heller ikke. Nej, det... Altså, jeg har prøvet værre, da vi kørte med gear til Slagelse med bandet, så det... Så har du prøvet værre end det der? Så sad jeg med John-pedal her, så hver gang jeg kørte. Nej, det er da også det dummeste sted at lægge ølbil. Også inden Inden vi kørte, de lå der. Søren, har du ikke kun fået 0 øl? Et kort med. Ja, skal jeg gøre med Du skal drikke den, hvis du kun har fået 0 øl. Hvad var det, jeg hørte her? Sådan noget start. Du din skopils, fordi jeg så Jeg har ham på. Okay, derfor. Er det ikke her, eller hvad? Jo. Baby, don't you wish we could press pause? Freeze frame, play the game, set the laws. Press play, won't you lead me into the magical world? Just tell me when. Ja, den var det. Nå, den var i Den var lige her. Nå, den der, jeg var sådan inde i det her. Sådan. What? Hvad sker der for det her så toget her? Ja, det er vildt. Det ser fuldstændig vanvittigt ud. Alle skyerne er op.
sætte sig selebil. Fik du at vide, hvor du skulle køre hen? Nå ja, det glemte jeg at se på. Og nu nåede jeg altså Jeg tror, ikke at se det. jeg tror bare, vi kører ind på den her. Det fik jeg aldrig gjort. Er det kaptajnen, der står der, tror jeg? Nej, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Han er da meget pænere tøj på end alle de andre. Og vi får turen. Woo! Lidt længere? Ah, det er svært. Sådan der. Var det i orden? Ja, Det havde jeg ikke klaret. det var den sidste, jeg fik. Woohoo! Hoist me up, Scotty. Det var godt, du kørte. Ja, ikke om? Specielt når det ikke er